Hej, velkommen til Bikeshops YouTube-kanal. Jeg hedder Michael. I dag der skal vi have en snak om den nye lane splitter fra Buildwell. Jeg har taget min egen lane splitter med i dag, som vi lige skal have en snak om, hvad det er for en hjelm og hvad den egentlig kan. Du får en hjelm her, som er lavet i en ABS yderskal og med en EPS inderfor. Det vil sige, at du får altså en hjelm, som er meget, meget sikker og en, som heller ikke vejer for meget. Det er en hjelm, som er ECE-godkendt og selvfølgelig også DOT-godkendt, så det vil sige, at du har sådan en lovlig hjelm at køre med. Det lidt specielle ved den her hjelm, det er selvfølgelig opbygningen på den. Den er lavet med nogle store visir, eller med et stort visir, og så er den lavet med nogle luftkanaler. Luftkanalerne gør, at der selvfølgelig kommer masser af luft ind i hjelmen. Det er ikke nogen, du kan lukke ned, så det vil sige, at du får altså meget frisk luft ind i hjelmen. Derudover så er der en lille luftkanal oppe i nakken heroppe også. Modellen, jeg står med her, er den Limited Edition Rusty Butcher. Den får selvfølgelig en masse andre farver, men super, super fed hjelm med et fedt udtryk. Så lige bort fra den, der sidder her, det er simpelthen fordi, jeg har monteret samtaleanlæg i hjelmen for at teste, hvordan lyden er i den, når man kører med det. Og det kan jeg sige indtil videre, der er jeg rigtig godt tilfreds. Den er lavet med en WD-ring, som man kender, så det vil sige, at du kan nemt tilpasse den ved hagen. Den er lavet med biofoam ved kinderne, og det er simpelthen med til at gøre, at den sidder rigtig godt fast, når du er ude at køre. Du har en stor knap herover i siden, som er med til at holde visiret nede, når du skal ud og køre, og det vil sige, at den blæser altså ikke op. Bemærk, at det her visir her kan du altså ikke få, hvor der er antidugi, men det er til gengæld, så har du luftkanalerne, som går ind og hjælper dig. Du skifter nemt visiret ved at løsne skruen, der sidder i hver side her, og du kan selvfølgelig skifte de her beslag til en af de andre farver. Du kan se det hele inde på bike-netshoppen.dk. Herudover så har du altså, som sagt, en pasform på hjelmen, som er helt kanon. Nu har jeg kørt en del med vores Exo Combat også, og jeg vil sige, at til hver en tid, så vil jeg foretrække den her. Der er meget, meget mindre støj i den. Se dem alle sammen ind på bike-netshoppen, og er der nogle spørgsmål, så skriver du selvfølgelig bare en mail til os på webshop@bike-shoppen.dk. Vi ses!